blevet tid til endnu en ekstrem videnskabelig test fra vores side. Vi har nemlig tænkt os at sætte bombarder versus gennemløb. Og af den simple grund, at vi har fået så mange spørgsmål på, hvad fisker bedst, hvornår fisker I med hvad. Så det har vi tænkt os at prøve i dag. Altså det er også forskelligt, hvad der virker allerbedst på dagen herude. I dag der har vi fin solskin og omkring de 5 meter i sekundet. Det kan godt være, at det er en hurtigfisk gennemløber, der virker bedst i dag. Eller også måske en langsom fisk og flyve efter bombarder. Det kunne sagtens være. I hvert fald så kommer du til at starte med gennemløb i dag. Jeg kommer til at starte med bombarderen. Og så hver time, vi sætter en lille stopur hver time, så bytter vi simpelthen. For I skal jo ikke være den bedste fisker, der afgør resultatet i dag, det er klart. Så mange af jer nok har bemærket, så har I set rigtig meget til Anders på det sidste, og det er der en rigtig god grund til. Anders er nemlig kommet som en fast del af teamet på Just Fishing, og det er vi ekstremt glade for, fordi Anders han er en hej med et kamera, så der kommer ekstremt mange lækre videoer fra hans side også. Det er helt sikkert. Og ja, vi er jo fandme gået op til at uploade 2 gange om ugen nu, så der kommer simpelthen fiskevideoer til 2 gange om ugen. Og det er den simple grund, at der har været så mega god support omkring websitet, altså webshoppen. Der er kommet så mange ordre, det er helt rørende. Og det gør også, at vi kan blive ved med at lave de videoer her til jer, så det er vi så glade for. Af hjertet tak. Men lad os komme ud og prøve at se, hvad der virker bedst i dag. Gennemløber versus bombarder. Let's do it. Vi kom ned til en super lækker plads her med flere badekar, der ligger ud mod dybere vand. Det er sådan set en plads, som man muligvis kun kan fiske 2 ud af 10 gange, når man er hernede. Det er simpelthen noget, der skal times nøje med vindretning og vandstand. Vi har nogle lerskrænter om bagved os, som gør, at hvis det blæser meget eller har regnet, jamen, så ryger alle de her partikler ned i vandet og gør, at det er totalt grumset, og man slet ikke kan fiske. Men lige nu, der har vandet en helt kanon farve. Det er sådan en lille smule mælkehvidt, men det går kun en 4 meter ud. Så over på den anden side af det, jamen, der har vi noget rigtig, rigtig lækker fiskbart vand. Så det skal vi da se, om vi ikke holder en fisk eller 2 i dag. Det fiskeri, vi laver her i dag, det foregår primært på de her små badekar, der er ude langs kysten. Og til dem, der ikke ved, hvad badekar er, så er det egentlig det stykke, der går lige inden fra stranden, som bliver lidt dybere, og så kommer næste revl så op igen. Så det er egentlig den dybe rende, der går på langs af kysten. Og det fede ved det er, at det er højst sandsynligt den fiskene, de trækker i her i foråret. Fordi der er rigtig meget vegetation derinde, det er der i hvert fald ofte. Hvor at det ligesom, jamen det er det vand, der bliver varmet hurtigst op, og dermed begynder de små krill, rejer og kutlinger, og hvad havret nu ellers går og smovser, jamen de går også inde i de badekar her. Så havret, den kan egentlig bare trække ind langs de badekar her, og så gå i noget lidt varmere vand herinde, helt skærmet fra de store rovdyr derude, og så egentlig bare gå og spise herinde. Og det er der, det bliver interessant for os lystfiskere. Fordi der kan vi egentlig bare gå og finde de her badekar. Som I kan se, så står vi altså relativt tæt på kysten, og så fisker vi ind i det her badekar, som er altså en 1,5 meter til 2 meter dyb. Og det er bare guld værd her om foråret. Så badekarne, det bliver helt sikkert der, vi kommer til at bruge meget af vores tid her i dag. Nu har vi lige fisket et godt stykke hen igen, og er egentlig blevet enige om lige at skippe det stræk, I kan se herude foran. Fordi det er egentlig bare sandbunden herude, og længere hen, der begynder leopardbunden igen. Så vi gider egentlig ikke spille meget mere tid på sandbunden her. Vi går bare op, og så går hen til næste spot, hvor bunden begynder at se lækker ud igen. Nu kommer jeg jo til at fiske med bombarderfladet i dag, og lige for at gå igennem setupet bare sådan helt hurtigt, så er det egentlig bare et bombarderflade. Det er et Milo bombarderflade i 20 gram, jeg kører med i dag. Intermediate, det er kørt på hovedlinen. Så er der en lille bitte blød perle til at lige beskytte knuden, en svivl, og så ellers bare en stangslængde forfang. Og det har jeg så valgt at rigge med 2 fluer i dag. Jeg kan rigtig godt lide at køre med de her 2 fluer, simpelthen fordi jeg så føler jeg lidt, der er mere, at havret den kan vælge imellem. Og ofte så kan man også få den her effekt af, at der er noget, der jager noget andet. Så en flue, der jager noget andet, det kan også nogle gange trigger den der lille jagtinstinkt ved havret. Det bilder i hvert fald mig selv ind. Af fluerne, der kommer jeg til at køre en Polar Magnus ned for enden, og så en eller anden flue, jeg faktisk ikke ved, hvad hedder, men som jeg har fanget rigtig mange havreder på i sådan en orange her. De sidder med altså 40 cm mellemrum, så det er egentlig setupet for i dag, og det jeg håber kommer til at kunne få nogle fisk her den første time i hvert fald. Stårbrødet, det er simpelthen ringt lige nu, og det er tid til at skifte navn. Du går over til en køho. Til en køho i en rå version. Vi har fået sådan nogle små rå nogen her hjemme på shoppen, og det er ikke helt uden grund, fordi at nu her, hvor det er forår og fisken godt, I kan være lidt træge rundt omkring, og der er noget klart vand rundt omkring, så kan det altså være en god idé at skifte over til de her helt rå blink. Ja. Og det er simpelthen sådan et helt umalet blink her, der er intet på, men det gør simpelthen, at ved det der ikke er nogen farve på, så spejler den egentlig bare sine omgivelser. Så det vil sige, at den kan spejle himlen eller de omliggende planter osv., og så tager den egentlig farve efter det. Så det gør, at man har en rimelig stealth avn i hvert fald. Jamen, det er fancy.
Se om det virker derude. Ja, det er det. Og du skifter op på bombarder. Jeg skal have noget bombarder på nu. Se om det dur. Også. Jamen, jeg elsker fisk bombarder. Ej, jeg synes simpelthen, det er så kedeligt, men altså... Det er en del af challenge i hvert fald. Simpelthen, ja. Så nu skifter vi i hvert fald rundt. Vi fik ikke nogen fisk her på første stræk. Vi havde en masse små følger af sådan nogle altså mini-havredder. Det er nok fra nogle udsætninger eller andet i nærheden. Det er jo super, at de gør det. Det tyder i hvert fald godt for de næste par år her, når de lige får lov at vokse. Det var sådan en steamer af sådan, hvad var der, 6 små havredder eller sådan noget? Ja, helt med til stangspids. Det er jo mega sødt at kigge på. Ja. Så vi prøver i hvert fald lige at få rigget om, og så er der bare 2 kilometer kyst, der venter på os nu her, og næste time, før vi skifter igen. Lige præcis. Når man fisker med bombarder, så kommer man heller ikke udenom, at man skal benytte en lidt anden kasteteknik, end hvis man fisker med et traditionelt blink for enden af linjen. Det jeg plejer at gøre, det er, at jeg stopper mit bombarderflåd omkring en halv meter fra stangspidsen af. Lige snart jeg har gjort det, jamen, så kan jeg føre mit forfang rundt i en blød bevægelse. For det simpelthen til at ligge heroppe omkring bagved mig. Og så bare fuldføre kastet. Og så lige inden det rammer vandet, så husk at holde på spolen. Fordi lige snart du gør det, så strækker forfangen sig ud for enden af kastet. Og så har du ikke kluder lige snart du kommer ind igen. Så det er i hvert fald... det er i hvert fald måden, man fisker der bombarder på, for ellers så går man simpelthen død i det, og man får kluder af vandet kast. Så husk det der med at få stangen op, få forfangen strukket ud, og så lægge kastet ud, og så sætte hånden på spolen lige inden det rammer. Sværere er det heller ikke, men det skal lige prøves et par gange, så er den der. Nu har vi egentlig fået fisket hele spottet hernede igennem, og det var ikke fordi, der var vanvittigt mange fisk. Og som en del af jer har spurgt, jamen så skifter vi faktisk plads ret ofte, når vi er ude på kysten. Hvis vi ikke mærker noget på første plads i løbet af de første halvanden time cirka, det er cirka hvad der er gået nu, så skifter vi altså bare plads. Og det er mest alt fordi, at jamen, fisken de trækker meget rundt nu her. Er de ikke det ene sted, men så er de det andet sted. Og normalt, hvis vejret det er optimalt, det kan vi ikke helt sige, det er nu. Nu begynder det altså at blive ret stille dernede, også lidt for stille til vores smag. Men normalt, når det er optimalt, så mærker man, altså ser altså fiskene. Så hvis det ikke er på første spot, så rykker man videre til næste spot. Det har vi i hvert fald haft rigtig god succes med. Så nu hopper vi ind i bilen, så kører vi videre til næste spot, og så skal der bare være fisk der, forhåbentlig. Vi er egentlig kommet hernede til pladsen, og altså, det er bare så stille, som det overhovedet kan være. Det eneste, jeg kan høre, det er Anders, der står og pisser i baggrunden. Og så ved man altså bare, at det er stille. Vi havde faktisk tænkt, om vi skulle lave sådan en video, der hed havredder i stille vejr. så kom vi ned på første plads, og der blæste det egentlig ret godt. Så tænkte vi, nej, det duer slet ikke. Men det havde jo været perfekt nu, fordi det her, prøv at se det, altså det er spejlblankt derude. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal forvente af det. Det er, ja, som vi nævnte tidligere, så vil vi gerne have bare lige lidt mere gang i vandet. Så vi får helt sikkert nogle udfordringer. Men ja, Anders han er færdig med pis, og Anders, vi skal have skiftet. Du skal over på... Hvad fanden skal du over på? Du skal på gennemløb. Lige præcis. Og jeg skal over på bombarderet igen. Altså jeg tror på bombarderet nu, hvor det er så stille vejr her, og så med et par fluer, der virkelig kan komme ned. Jeg har samtidig fået skiftet over til en gennemløber. Sat en Sand Eagle på her i en 27 gram, og de her dejlige brune nuancer. Det er fordi, vi er gået herude på kysten, og vi simpelthen set nogle vanvittigt store børstorme. Altså jeg har aldrig set så store børstorme i mit liv, at de var kæmpe store. Så derfor har vi sat sådan en 27 grams på, så jeg kommer langt ud i min kast, så vi heller ikke skræmmer nogen fisk ved at gå her i det her næsten havblik af vand. Så det er teorien bag, hvorfor jeg valgt til den her Sand Eagle. Der var sat med fisk oppe i overfladen der. Det kan jeg ikke se. Jeg trækker over dem lige nu. Ja. Det er da ikke havredder, det der. Det ved jeg. Jeg ved det ikke. Det føles ikke som havredder. Ja. Det er hornfisk. Det er sat. Fuck. Fucking hell. Fuck for nederen. Så er de fandme her. Så får vi ikke fred resten af året. Han har sagt. Og det er bare fedt. Men det er da, altså, det er da en fisk. Det er en fisk. Den kraftedeme taget til visen. Jamen hvad fanden. En horn. Så går man en hel dag. Mærker ikke en skid, så kommer der endelig hug, så er der sådan en basse der. Så kom der her, din lille satan. I det mindste fejler de godt. Ja, det er da altid noget. Ej. Nå, den hopper i der. Afsted med den. Jamen det tæller vel ikke rigtigt for en havredder, det der? Nej, det gør det vel ikke. Det er jo lige før, du kunne få et halvt point for en hornfisk.
Nej, det tæller ikke. Det er sgu havet, vi kommer efter. Det er fordi, vi er ved at være så desperate, så vi begynder at overveje, om hornfisk det tæller. Det er et spørgsmål om tid. Ja. Nej, det er hornfisk. Once again. Men det er en fin hornfisk. Ja, nu har vi jo gået en hel dag og mærket knap så meget. Kom ned på en ny plads, og så kommer der altså bare flex til at spække. Men sorry to say, det er ikke havørred. Det er gengæld selv nogle ret stærke hornfisk, der er her i stedet for. Men når det ikke lige er det, vi kommer efter, så... kom herind du. Den har bare rullet sig. Nej, lad være. Din spasser. Nej, okay, hvad laver den? Den har altså lige valgt at rulle sig 1 milliard gange rundt om forfanget, og det er bare super. Det kan jeg så fortælle jer. Hvis der er hornfisk, så lad være med at fiske med bombarder. Det er sucks. Nå. Det er bare fed. Den har altså lige valgt at lave sig selv til en burrito med forfangen her. Men altså. Nej, lad nu være. Den har den overhovedet gjort, det her. Au! Ja, det er jo ikke lige den fisk, jeg regnede med godt nok, men flot er de der. Eneste minus er bare, at man stinker af hornfisk i 3 uger efter at røre sådan fætter her. Men vi lader den svømme igen. Det er bare irriterende, at vi har kæmpet så meget for at få noget hug, ikke? Altså, så er det bare hornfisk. Det var også da din hugge, det var bare sådan, fisk! Og så var det bare hornfisk. Ja, hvad fanden, det er en del af gamet. Altså, det bliver ikke bedre fra nu af. De næste måneder, det kommer til at stikke af i hornfiskeparader langs de danske kyster. What to do? Det er livet. Men hornfisk er det sgu ikke. Status lige nu, det er, at kysten den er fyldt med hornfisk. Altså hornfisken, de boller om ørerne på os. De er ud over det hele. Vi kan nærmest ikke være i fred for dem. Det er lidt problematisk for vores plan om at fange havet lige nu. Vi har stadig en masse lækker fiskevand om bagved os her, som vi skal igennem. Der sker ikke meget i overfladen derude over de her skide hornfisk her, der hygger sig. De ligger bare og gnider sig op ad hinanden. Ligger knaller det. Dirty bastards. Ja, altså hvis det skal ske på den plads her, så er det lige her bag ved mig, hvor det skal ske. Og nu ligger vi os lige, strækker ryggen, og så er det ellers bare om at knalde en masse vand igennem nu. Det synes jeg, vi har sagt mange gange. Hvad har vi at sige? Ja, vi fanger sgu ikke rigtig nogen fisk i dag. Men for dævlen, det har været hygge. Det har været mega hyggeligt, og det har været, altså prøv at se det her. Det har været mega flot. Ja, men de fisk der, altså for fanden var vi bare ringe til at fiske åbenbart. Det er utroligt. Jeg synes ellers, det har gået så godt de andre gange. Ja, jeg ved ikke helt, hvad der sker. Vi ønsker, vi kunne vise jer en masse fisk, men vi synes simpelthen ikke, I skulle snydes for den video her alligevel. Det har været pishyggeligt, og jeg håber i hvert fald, I kunne bruge tipsene til et eller andet. Det har i hvert fald været en fornøjelse at have jer med på slæb, som altid. Og hvis I er interesseret i noget af det grej, vi har brugt i videoen her, så har vi linket det ned i description her ned under videoen. Så der kan I selvfølgelig tjekke det ud og støtte os inde på vores webshop. Men som altid, tusind tak, fordi I så med. Den her video den skal helt sikkert laves om en anden dag, hvor der er fisk. Ja. Det har ikke været prængende i dag. Men tak fordi I så med. Husk at subscribe til kanalen for flere videoer, hvor vi fanger fisk. Og så ses vi forhåbentlig ude ved vandet. Det er forvejen en lang dag nu, men ingen havørred over mål at få. Men altså, kombineret med, at ens vadersli er pure hamrende utætte. Så bliver dagen bare lidt ekstra lang. Altså det er det her, vi går igennem for at lave fiskevideoer til jer. Det er ikke småting, vil jeg lige sige. Men det glemmer man jo, når man får fisk på, ikke? Og det er bare ikke lige lykkes i dag, men så det er lidt ekstra surt. Så det bliver godt at komme hjem og få et varmt bad. Det er helt 100.